Hej, jeg hedder Christina Christiansen. Jeg står bag både siden Kreativ Akrylmaling, Galleri CC og Lev af din passion. Og det jeg gerne vil dele med dig i dag, det er hvordan du sætter en video ind på din hjemmeside. Fordi det er der både mange selvstændige, der ikke lige ved, hvordan de gør, og det er der også rigtig mange kunstnere, der ikke ved, hvordan de gør. Og der er også rigtig mange af mine kursister, der gerne vil gøre noget af det her med videoer og vise deres billeder frem, men ikke lige helt ved, hvordan man gør. Så i stedet for at skrive det ud i et nyhedsbrev med en lang tekst, har jeg bare valgt at filme, hvordan du sætter en video ind på din hjemmeside. Det du gør, det er, at du for det første sørger for, at du har en side, hvor du kan sætte den ind på. Her har jeg oprettet en side til et maleri, der hedder Legebørn. Og det er fordi, jeg har lavet en video med mine kursister, som har lavet maleriet Legebørn. Og derfor så vil jeg vise dig nu, hvordan du sætter den video ind. I Bricksite, som er det system jeg har, der er der mulighed for at du kan gå ind i det der hedder redigering på siden, og så er der noget der hedder vis alle, og så kan du faktisk indsætte en YouTube film. Så det eneste du skal, det er at gå ind på YouTube, og der klikker lige ind på YouTube her, og sådan, ups, så finder jeg del knappen. Herinde på YouTube, der er der en kode, når du trykker på den her del knap. Og den kopierer du. Ctrl copy. Og så går vi tilbage til vores indsæt fra Bricksite. Så siger jeg Ctrl V, så indsætter jeg den. Og så fjerner jeg alt det, der står foran selve koden. Delete. Og så siger jeg gem og luk. Ja, jeg vil gerne gemme rettelserne. Bum. Så lad os se, hvordan det kommer til at se ud. Jamen så har jeg fået indsat min video her, og jeg kan lige se i visning i Bricksite, så kan jeg lige se hvordan det ser ud hvis for de helt almindelige mennesker der kommer ind på min hjemmeside. Jamen så ser det så sådan her ud. Så er den video sat op. Det der er lidt irriterende i Bricksite system, det er at den har en kant heroppe og hernede som kommer med. Det kan være, at du siger, at det kan jeg sagtens leve med. Det kan også være, at du siger, det kan jeg overhovedet ikke leve med. Så er der en anden mulighed. Og det er, at du siger, indsæt tekstafsnit. Den har vi her. Og så klikker på HTML-kode. Så går du tilbage på YouTube. Og der vælger du så under filmen at gå efter det, der hedder indlejring. Så kommer der en kode op, som du kan kopiere. Og faktisk så kan du ændre nedenunder her, så kan du ændre hvilken størrelse filmen skal have. Så hvis du skal have den til at stå uden en sidebar, hvor der ikke skal ret meget plads, så kan du sige, at den kun skal være 200 pixels. Så tilpasser den YouTube koden for dig ovenfor. Men det du bare gør, det er at du kopierer den her kode, copy, så går vi tilbage på Bricksite i HTML, kildekode redigering og indsætter. Du skal ikke forstå en dyt af HTML-kildekoder for at kunne gøre det her. Og så klikker du hernede i bunden på opdater. Den falder lige uden for skærmen, men klik på opdater. Og så siger du, klikker du på gem, som også lige falder lidt uden for skærmen her. Og jeg kan lige flytte den op. Gem og luk. Ja. Se, så har jeg indsat den 2 gange. Og den her sidste video, eller den første video, den ligger øverst her, den er fladere, den har ikke det ekstra med, som den nedenunder har, med det ekstra plads. Det er fordi, det her er et gammelt format i virkeligheden. Det kan jo være, Bricksite, de ændrer det. Men sådan gør du, kort og godt, når du vil indsætte en film på din hjemmeside. Og det er en rigtig god idé at indsætte en film på din hjemmeside, fordi det giver dig muligheden for, at du kan fremvise det, du laver. Og i det her tilfælde, så er det så mig, der gerne vil hjælpe mine kursister med at blive promoveret. Og jeg vil selvfølgelig også gerne promovere mine egne kurser ved at vise de smukke ting, man rent faktisk kan lave på mine kurser. Så det kan også være, at der er der underviser, der synes, det er en god idé. Og nu var det her system Bricksite, men det der med at indsætte det som en HTML-kode, det findes i de fleste hjemmesider. Og du skal ikke kunne forstå
nødvendigvis en fløjtende fis af HTML-koder. Du skal bare finde ud af at klikke på den knap, hvor der står indsæt som HTML-kode. Rigtig god fornøjelse med at lege lidt med det her. Giv dig selv masser af chancer, og rigtig god fornøjelse med at komme ud og vise dine ting frem, også på video. Og hvis du er kursist hos mig, og du indgår i nogle af de videoer, som jeg har lavet omkring kursisternes arbejde, så er du jo mere end velkommen til at tage de her videoer inden fra min YouTube-kanal, og så sætte dem ind på din hjemmeside. Rigtig god fornøjelse med det her. Jeg vedsætter lige den, jeg har lavet for min klub, Kreativ Akrylmaling, hvor det intuitive hold har været i gang. Det indsætter jeg lige her efter filmen.